Mine børn de spiller håndbold, ligesom vi selv har gjort. Så vi startede egentlig med at have bare der 8 til at starte med, tror jeg. Og så er det bare eksploderet med børn. Der er rigtig meget passion bag det, både for trænere og forældre, det er der virkelig, og børnene, de elsker det. Altså, skal vi bage en kage, så har vi 5, der står og gerne vil bage en kage, og så har vi vores lokale genbrugsbank. Kan vi bruge noget, så skal vi bare sige det, så finder vi en løsning på det. Og nu har vi lige holdt vores håndboldkamp i foråret, og der var vi rundt og spørge med rundstykker, med pålæg og juice og frugt og alt, hvad vi nu kunne finde. Og de vil rigtig gerne. Så længe det går til børn, så vil de virkelig gerne. HK, det er en meget, meget social klub. Da jeg afleverede min egen pære i skolen i onsdags, der var 10 gange på vej ud af skolen, fordi alle skulle have en grammer. Det er mega givende. Jeg synes, det er fedt, at børn kan kende os, og de er glade for at komme her. De lander på et rigtig godt sted. Det er vildt. Det er jo mega fedt. Ja, det er så dejligt. Vi havde håbet det, men vi havde delt med ikke regnet med det. Nej, vi har en håndboldcamp, vi skal have afviklet her til foråret. Og så har vi nogle børn, der rigtig, rigtig gerne vil ud og se nogen spille håndbold. Så jeg tænker, vi skal en tur til Aalborg og se dem spille håndbold også.